Oj! Oj! Ej, den slap. Gud, så vil jeg også prøve noget helt andet end shopping. Jeg har sådan en silling her. Jep, så er der fisk. Ej, fisk. Så jeg har spændt min bremse nu og fisker med noget hårdere bremse ind. Ej, den er god, den der. Godt fisk. Forinden jeg fik skidt på der. Så har der fisket effektivt det meste af kaster. Ja, det synes jeg godt nok. Jeg tager lige nogle kaster her. Lige se. Det er en stor tiltro til det. Det er en nærmest lige. Det kig på, hvor langt det er. Det duer ikke, det her. Det duer ikke, det her. Ophænger fluer og hele lortet, der ligger lidt. Jeg stopper. Jo. Ja, jeg er her stadigvæk. Jeg har ikke lagt noget op i lang tid, faktisk hele sommeren. Jeg har stort set ikke været ude at fiske hele sommeren. Jeg har ikke lyst til at fiske om sommeren. Som regel. Det er sådan en pause fra fiskeriet for mig. Nu er det sidst i august, og en aften med lidt blandet vejr. Blå himmel og sky og lidt regnbyer og en regnbue over Sverige. Jeg sidder her på Sjællands nordkyst ved ikke så langt fra Gilleleje, ved det, der hedder Nakkehoved Fyr. Jeg har fisket i en times tid, men jeg blev træt af det. Der er for meget skidt i vandet, og tangbussen står rigtig højt. Det er vokset hele sommeren. Der har været godt med lys, og der har været godt med varmt vand. Så det har vokset helt vildt, og det står højt nu. Og jeg ved ikke, hvor langt vi skal hen på efteråret, før det sådan bliver fiskbart. Men det må jeg jo finde ud af. Det er sjovt, fordi i Limfjorden kan man sagtens fange eller finde fiskbart vand nu. Men jo, det kan man måske også her på Sjælland. Jeg ved bare ikke lige hvor endnu. Det skal jeg finde ud af. I morgen er jeg også herovre. I morgen torsdag. Der har jeg også en aften. Og jeg har lidt planer om at tage over til det, der hedder Selvadparken i Roskilde Fjord. Efter arbejde i morgen. Og vinden har stået ind på i dag og været pænt kraftig. Så der er blevet rørt op i vandet der. Jeg tænker, at det kan godt være, at lige skal prøves. Det kan også være, at der er alt for meget skidt i vandet, men nu vil jeg lige prøve. Det er jo noget helt andet end her på den åbne kyst. Men jeg skal have fundet ud af, hvornår man fisker bedst hvor her i mine nye omgivelser her. Nå, jeg skal ud og gå en lille tur. Fordi lige her, hvor man kan holde, der er der et udløb fra en å. Og der er en fredningszone omkring hele års fredning, så den skal jeg gå ud af. Det gør jeg. Jeg lige med det samme, jeg fiskede med i går, men det kan godt være, at jeg skifter til noget. Til noget lidt mere limfjordsagtigt. Noget
noget, man kan fiske noget langsommere måske. Nu må vi lige se, hvordan vinden kommer til at påvirke mit fiskeri. Altså, hvis jeg ikke tog fejl, så var der en kølvandsbølge der. Det var der. Lige her, saftsusen ikke mere end 5 meter fra land. Det kunne jo godt være tegn på, at der faktisk er fisk her. Spændende. Det er sgu meget spændende det her. Det er meget limfjordsagtigt, synes jeg. Meget limfjordsagtigt. Så er der fandme fisk. Ej, der er fisk. Ej, det er løgn, mand. Shit, mand. Ej, hvor sjovt. Ej, hvor er det fedt. Jeg ved, hvad det er, når han sagde blink. Jeg tror sgu, det er en pæn fisk. Den er ikke under målet i hvert fald. Ej, ej, hvor fedt. En farvet fisk, den skal ud igen, men ej, hvor er det sjovt. Så kom der sgu gang i fiskeriet. Den muller lidt mere fag. Ej, det er da en fin halvmeters fisk. Sådan er lige, man får fat i kronen her. Sådan der. Nej. Nu fik jeg fat i kronen. Vi vil jo gerne have en krog, der er jo noget rør. Der er noget krog. Sådan, sådan af. Så er du ud igen. Ej, hvor den fin. Super flot fisk. Rigtig, rigtig tyk. Og god stand. En halv meter, cirka, tror jeg. Ej, hvor fedt. Jeg kunne ikke se krogen for alt det her grønne her, der sad på den, men det lykkedes det. Hold kæft, hvor er det godt. Nu behøver jeg ikke engang at skifte blink, ved jeg jo. Ej, hvor er det fedt. Det var hurtigt. Jeg fik fat i noget fisk. Jeg tror da ikke, jeg har fisket mere end... Ja, det ved jeg ikke. 8 kast måske.
spændende. Møg spændende. Rigtig flot tyk fisk. I begyndende gydedragt. Selvfølgelig. Også fedt at jeg ved, at jeg faktisk fisker med noget, de kan finde på at tage. Det er rigtig godt. Så har det været en fisk, jeg så. Det er lige da jeg startede, faktisk. Der er fisk, ja. Der er sgu fisk. Der er måske endda mange fisk. Nu må vi se. Ja, det var en dejlig fisketur, en dejlig aften her ved Roskilde Fjord. Fisk og gæs og fiskehajer og ja, frisk vejr. Efteråret er skudt i gang, det var fedt. God oplevelse. Håber I nød at se med og knække og bræk derude til alle sammen.